tight on the three. You can put your hand on the street and do a slide or a curve. Or Jeg går lige ned i næsten på en kasse, bare om de har fundet nogle klodser. Har du så? Hvad siger du? Hvad siger du? Hvad for nogle spor? Ja. Kan vi lige kigge lidt rundt nu? Jo, bare lige en smuk. Luk der, Mav. To make downhill rides.